God aften og velkommen til Christian og Annes tv-køkken. Først vil Christian lave en forårsrulle. Han tager først en rispandekage, dypper den i noget varmt, noget kogt vand. Det er kogt i en eddikeddel. Man kan også varme det i en gryde. Han holder alt nedenunder vand. Kan I se, hvor fin den er? Se, den er helt gennemsigtig. Nå, nu har han taget den op af det kogende vand og venter nu på, at den bliver tør. Man venter op til et halvt minut. Og nu skal vi i gang med at lave den. Er den tør, Christian? Den er ikke tør endnu, siger han. Sådan. Han vælger 2 gulerødder. Jeg tager lige nogle forårsløg. Og det var 1 chili. Vi har spist resten. Og så har vi nogle risnudler, der også skal i. Det ser godt ud. Og så til sidst kylling. Og så ruller man den. Først den ene over. Så ruller man den en gang, og så siderne ind. Man skal virkelig koncentrere sig. Sådan. Og han vælger at spise det med pinde. Hvordan er det, man gør med pindene? Ja, rigtigt. Så prøver vi. Det er meget elegant. meget elegant. Hvem har dig? God aften og velkommen til... Okay, vi tager lige forfra. Nej, okay, vi tager lige forfra. Hej og velkommen til Christian og Annes Hej og velkommen til Anne og Christians køkken. Ej, undskyld. Goddag. Ej, det var en god aften. Gør det. Det var ikke så sødt. Prøv igen. Rigtig sødt. Så gør det bagefter. Er det ordentligt? Så ikke kan ja. Jeg er totalt mærkelig. Er det godt til dig? Og du kan hente det. Smager det godt, skat?